Først og fremmest velkommen til Christiania TV seere. Vi har et spændende program i aften, og vi har en antifascistisk Muay Thai-stævne med fokus på, at alle mennesker er lige. Og vi vil egentlig bare gerne holde det her fede arrangement, hvor alle er velkommen. Og, er det en slags boksning, eller hvad? Ja, lige præcis. Muay Thai, det er thai-boksning. Og det er, næver, knæ, fødder og albuer. Hvor gamle er deltagerne, dem i ringen? Jeg tror, de går fra 15 til 30 år cirka. Og hvem vinder sådan en kamp? Det gør den, der har trænet hårdest. Den, der har brugt al sin tid og sin energi på at stille op hertil. Men er det på point eller knockout? Både og. Slås du selv? Ja. Er du god? Ja. Tak skal du have, vi glæder os til at se kampen. Selv tak, det var så. Kom ud. Ind og ud igen næsten. Husk